Jeps. Nummer 53. Han gør tak sus med hurtigt. Du ham tager vi lige der. Det var kun en. Rystepose. Nummer 74. Bango. Jeg vinder aldrig i walkie bango. Det var i morgens i vogn 32, der vandt. Nu kan han garanteret rundt med horn og lygter hele formiddagen. Og der sidder sig til vogn 10. 22. Her står ellers, at Poul Nyrup-sagen er opklaret. Poul Nyrup-sagen, kender jeg egentlig den? Ja, du kunne da godt huske her i vinter, der var en, der havde tisset en besked til ham i sneen, lige nede foran hans sovekammervindue. Lige foran hans sovekammervindue? Ja. Der stod, Poul Nyrup Rasmussen er en vatpig. Poul Nyrup Rasmussen er en... Det må de da have været flere om. Nej da. Der står her et rejsehold. De har fundet ud af, at det var Niels Helve Pedersen, der havde gjort det. Ja, Niels Helve Pedersen. Det er også det, de har været flere om det. Så, prøv lige, men det bliver værre endnu. De har fundet ud af, at beskeden er skrevet med Lone Dybkjærs håndskrift. Du. Nå, nå. Hvad stjernetegn er du? Fisk. Fisk. Her står den. Du har en inspireret dag. Du finder geniale løsninger på uløselige problemer. Det er godt pas. Selvom det startede dårligt, da jeg kørte ned på politistationen i morges, så skulle jeg ind i en tank. Så mens jeg står ind og betaler, så er der en, der hugger min bil. Hvad gjorde du så? Jeg løb der efter ham. Han fangte ham? Nej, han kørte for hurtigt. Men jeg tog da lige hans nummer. Ej, han kørte hurtigt. Skal vi ikke eftersætte? Ej, nu sidder vi lige så godt. Vogn 29, kom ind. Vogn 29, vogn 29. Ja, det er det ikke også? Jo, det er også. Ja, det er også. Hvad er der? Ja, vogn 29, I skal køre til Nørregade 19, hvor vi skal overbringe på Davidsen den sørgelige nyhed, at hendes mand er omkommet i en ulykke. Manden hedder Dusinus Davidsen, og han bliver kaldt Duda. Er det forstået? Ja. Duda er død. Hvordan får vi nu sagt det på en pæn måde? Ej, jeg tror, jeg har en idé. Tre, fire, ved du, hvem der død i dag? Du der, ved du, hvem der død i dag? Du der,